Okay, som først, if vi opgaven er spredning, så første ting vi skal kigge er, vi har 20 drenges højde, ikke også? Så først vi skal lave en hyppighed table. Så jeg kan godt se, at det er en diskrete værdi, så jeg har en hyppighed table, og vi vil godt, hvis vi skal finde antal observationer, som allerede sagt er 20, så jeg skal lægge alle hyppighederne sammen. Ja, som jeg har også sagt, spredning betyder gennemsnitlig afstand fra gennemsnit. Så lad os se, hvordan skal vi finde spredning. Altid, første step er, I skal finde normalt gennemsnit af data. Så hvordan skal jeg finde gennemsnit? Vi skal lægge xi gange hi plus xi gange hi plus xi gange hi og så videre. Og så skal vi dividere med antal observationer, og I kan godt se her, hvordan har jeg gjort. Pas på, det betyder her hele indtil sidste observation værdi. Så har jeg divideret med 20, og jeg har fået gennemsnit 181,1, og jeg har afrundet den til 181. Jeg synes, det er okay på den opgave, men pas på, når I laver selv opgave, I laver bare præcis, okay? Godt. Så vi er færdige med første step, og vi har fået gennemsnit. Nu skal vi finde vores afstand til eller afvielse, og det er det præcis. Spredning betyder standard afvielse, okay? Så igen, nu jeg har taget den samme hyppighed table, og så skal nu jeg finde, hvad datas afstand fra gennemsnit. For eksempel, hvis nu jeg kigger på 175, og jeg finder, hvor mile afstand har vi, så derfor jeg siger xi minus gennemsnit, okay? Så det kan jeg godt se, den minus den giver mig minus 6. Den minus den giver minus 5. Og så videre, okay? Så kan jeg godt se minus 1, 0. Så igen, afstand mellem den og den er 1, mellem den og den er 3, 5 og 7. Selvfølgelig, jeg kan nu finde gennemsnit af afstand igen, men problemet er, at vi har mange minus data. Og så derfor, matematikerne har sagt, at vi må ikke kun direkte tage en gennemsnit her. Vi skal have en oplufter i 2, så vi kan undgå den minuser her. Så hvis nu vi tager den og gange det selv, så kan vi godt få 6, minus 6 gange minus 6 er 36, og så vi har videre. Okay, 4, 1, 0, 1, 9, 25. Pas på, ikke gange med 2, I skal ikke gange det med 2, I skal gange den nummer sig selv. Okay, 7 gange 7, 49, 5 gange 5, 25, 3 gange 3, 9. Godt. Nu har vi fået kvadrat eller oplufter i 2 af afstanden. Men vi skal passe på, at vi skal også gange det med hyppighed. Fordi minus 6 eller afstand, det er 2 gange. Så vi skal huske, at vi skal gange den med hyppighed. Så 36 gange 2 giver 72. Den gange den giver 25. Og så vil jeg. Pas på, kig op på jeres table, og I kan godt se, hvilken ting vi skal gøre, okay? Så har vi 27, 4, 2, 0, 1, 9 gange 2, 18, 25 gange 2, 50, og 147. Godt. Nu er vi hele færdige med table, okay? Som sagt, ved spredning, det er gennemsnit af afstand fra gennemsnit. Så skal vi nu finde hele gennemsnit her. Det betyder, at vi skal lægge det alt sammen, og vi skal huske, at vi skal dividere med antal observationer. Pas på, at I ikke siger den plus den plus den, og så dividere med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 9. I skal huske, at I skal dividere det hele den, og så dividere med 20. Hvis nu jeg lægger den alle sammen, jeg vil få 378, og så deler jeg det med 20. Så vil jeg få et nummer, det er 18,9, og den hælder variance. Okay? Men pas på, variance har ikke nogen betydning til os. Det er ikke så vigtigt til os. Vigtigt til os er, at fordi vi har nu taget en opløfter i 2, eller matematikerne har taget en opløfter i 2, så vi skal annullere den. Og hvordan kan vi annullere? Vi skal tage en kvadratrut. Fordi omvendt til opløfter 2 er kvadratrut. Så siger vi, kvadratrut af 18,9 er lige med 4,34, og det er det præcis vores spredning eller standard afvielse. Og hvad viser det? Det viser, at hvis vi har vores gennemsnit 181 og spredning er 4, det betyder, at hver eneste data er cirka 4 væk fra vores gennemsnit.
So genomsnittlig avstånd är 4 veck från genomsnitt. Ikke godt selvsi. Hvis nu 184 er genomsnitt, cirka alle data er cirka genomsnittlig 4 veck fra genomsnitt. Så jeg håber, I kan godt forstå det. Men husk en mere ting. Hvis nu I har fået et gruppier data, I stedet for discrete data, hvis I har fået et gruppier data, så eneste ekstra ting, I skal huske, er at have midtpunkt. Fordi hvis I har ikke en midtpunkt, I kan ikke finde gennemsnit til en gruppier data. Så eneste forskel til gruppier data er, at I skal have et midtpunkt til fin spredning. Ellers det er det præcis samme som her. Okay? Så jeg håber, I har forstået det. Godt.